Ja, vi er kommet til livets bog, kapitel 5, som vi har læst. Og derefter har vi haft et symbol, nummer 3. Og nu er vi kommet til symbol nummer 4, som er intolerance. Og det kommer her. Intolerance. Det kunne være, at man i virkeligheden skulle vende det. Sådan. Symbol nummer 4. Intolerance. 158. Karakteristikken af analysen i 5. kapitel. 159. Intolerance som tærskelens største vogter. Det intolerante individ som udgørende en dyrerigets repræsentant. Illusion som årsag til intolerance. Den dikterende faktor bag individets vilje. Opfattelse, intelligens og følelse. 160. Årsagen til kombinationen af intelligens og følelse. De viljedikterende kræfter kan ikke forvandles ved diktatur. Et manglende led i individets erfaringskæde. Unødigt at anvende vrede, pryl osv. ved undervisning. Væsner, hvis manglende led i erfaringskæden endnu er pryl og lidelse. Noget er det et væsen, der ønsker at opnå en forklaret tilværelse, må være indforstået med. 161. Et hvert væsens egne direkte oplevelser som hovedfaktor i dets udvikling. Den af andre væsener mod et individ rettede teoretiske påvirkning kun udgørende en bifaktor. Hvad man må overvåge, når man ønsker at påvirke andre væsener med sin viden. 162. Ens praktiske væremåde som hovedfaktor i den påvirkning, man tilfører sin næste. 163. Når et andet væsen har en anden religiøs opfattelse og idealisme, end den man selv sidder inde med. En hver form for intolerance som udtryk for den allerhøjeste form for naivitet og ufuldkommenhed, samt spredende død og rædsel i stedet for lys og kærlighed. Intolerance og de realiteter, der er fremsat til beskyttelse af den offentlige sikkerhed. 164. Ingen opfattelse som retmæssig begrundelse for intolerance. 165. Frigørelse fra at føle intolerance som nødvendig for at kunne nærme sig de højere bevidsthedszoner. 166. Intolerancens årsag og bekæmpelse. Når man udtrykker vrede mod et væsen, fordi det er intolerant. 167. En fremragende tolerance og forståelse nødvendig for de væsener, der ønsker at være med til at føre verden frem mod lysere tilstande. 168. Intolerance og de kosmiske grundenergier, tyngde, følelse og intelligens. 169. Tyngdeenergien bindes af kærlighedsenergien. Jordmenneskeheden begynder at møde kærlighedszonens atmosfære. 170. Selve symbolforklaringen, jordmenneskehedens intolerance, som en hindring for verdensimpulserne.
jorden som værende i en ødelæggende kæmpebrand holdt ved lige af et hvert enkelt individs intolerance, had og vrede. Elsker hver andre eller dette store buds 12 punkter som ildslukkende vand på nævnte brand. Den gode jordbund, den gode sæd, vejen til sandheden og livet, indgangen til en forklaret tilværelse, til samlivet med den evige guddom. Da formålet med foranstående hoved- og symbolafsnit af 5. kapitel kun har været at give en analyse over de særlige faktorer i jordmenneskets bevidsthed, der er bestemmende for dets viljeføring eller dets indstilling for eller imod den religiøse side af livet mod den gamle og ny verdensimpuls, vil samme analyse ikke være noget fyldestgørende udtryk for alle de mange andre faktorer, der gør sig gældende i de jordmenneskelige bevidsthedskomplekser. En sådan fyldestgørende analyse ville kræve individerne inddelt i mange flere kategorier og afdelinger, end dem vi her i indledningen har følt det nødvendigt at udtrykke. Men en sådan fundamental analyse over jordmenneskets samlede bevidsthedskombination, dets tankeklima og karakter, skabelse, dets materielle såvel som åndelige sanseorganer eller legemer osv., vil efterhånden blive manifesteret i livets bogs senere afsnit og hører altså ikke hjemme i indledningen. Den analyse, vi derimod her har givet udtryk, er, som allerede tidligere nævnt, manifesteret for at være en medvirkende faktor til at åbne individets øjne for tåbeligheden i enhver form for udløsning af intolerance. I det nævnte tåbelighed netop absolut må erkendes, og intolerancen derigennem bekæmpes i et hvert individ, før det overhovedet kan tilegne sig den fundamentale oplevelse af den store fødsel, og dermed en permanent forklaret tilværelse eller oplevelse af livet. 159. Intolerancen udgår fra dyriske bevidsthedstendenser og udgør tærsklens største vogter. Et hvert individ, der udviser intolerance, er udgørende en dyrerigets repræsentant, hvilket vil sige, at det endnu i virkeligheden er henhørende under det rige, hvor rovdyr, orme og padder hører hjemme. Ved intolerance forstår man udløsningen af et væsens indignation eller had mod et andet væsen, fordi dette fremtræder med en anden opfattelse, med et andet livssyn, med andre idealer og dermed med en anden handlemåde end det selv. Og når denne indignation igen kommer til udløsning, skyldes det i stor udstrækning illusion hos dens ophav, i det dette nemlig ikke selv opfatter denne sin uvilje eller den deraf udløste handlemåde som intolerance, men derimod som udtryk for en vrede eller harme, der er berettiget, ja, ligefrem hellig, og dermed fremtrædende som retfærdighed. Denne illusion bliver således den dikterende faktor bag det pågældende individs vilje og dermed for dets handlemåde. Individets vilje er således ikke den højeste instans
for dets handlemåde, men derimod de bag dets vilje førende sjæls- eller bevidsthedskræfter, som altså kulminerer i den realitet, vi kalder opfattelse. Individets opfattelse bliver således normalt diktatoren af dets vilje. Men da en opfattelse kan være enten rigtig eller forkert, eller også fremtræde under en skala af forskellige stadier mellem disse to yderpunkter, der igen henholdsvis kan udtrykkes som virkelighed og uvirkelighed, vil individets viljeudløsning tilsvarende blive dikteret mere eller mindre rigtigt eller forkert, alt efter det trin i nævnte skala, til hvilket dets opfattelse vil være at henføre. Da de nævnte bevidsthedskræfter således bliver identiske med grundårsagen eller højeste instans for individets viljeskabelse og dermed for dets handlemåde, er det af overordentlig stor betydning for det at få et foreløbigt skøn over disse viljeførende kræfter, i det det derved vil komme til at bedømme sin næstes handlemåde ud fra dens virkelige kosmiske basis og i kraft heraf blive tolerant og forstående. Og det er netop i henhold hertil, at vi i nærværende kapitel har søgt at give sandhedssøgeren et sådan første skønsmæssigt indblik i de nævnte kræfter. Disse kræfter har vi allerede betegnet som intelligens og følelse. På symbol nummer 3 har vi ligeledes vist, hvorledes disse to faktorer kommer til at skabe særlige væsenstyper alt efter deres særlige kombination i de pågældende væseners bevidsthed. Vi har således set, at de nævnte faktorer kan være kombineret under tre forskellige former, hvoraf den første er udgørende jævnbyrdig intelligens og følelse, den anden for megen følelse i forhold til intelligensen, og den tredje for megen intelligens i forhold til følelsen. Vi har vist disse tre former i to udviklingszoner, hvoraf den ene zone altså vil være lidt mere fremskreden end den anden. Disse to zoner har vi udtrykt som gruppe A og gruppe B, og de tre former for kombinationer er udgørende de tre omtalte kategorier inden for hver gruppe. Vi har derved set, hvorledes det særlige forhold, der er mellem individernes intelligens og følelse, præger deres bevidsthed og handlemåde, således at vi netop har kunnet udskille disse i de nævnte kategorier og afdelinger. 160. Da det særlige forhold, der er mellem intelligens og følelse i individets bevidsthed, er den udløsende årsag for skabelsen af dets særlige opfattelse af livet omkring det, eller af selve tilværelsen, og dermed den bestemmende faktor i dets viljeudløsning eller dets handlemåde, opstår igen spørgsmålet om, hvad der ligger til grund for, at forholdet mellem intelligens og følelse netop ikke er ens for alle individer. Men da svaret herpå på fyldestgørende måde kun kan manifesteres gennem en analyse af hele individets udviklingsproces, kan vi først give nævnte svar plads i senere afsnit af livets bog. Dog skal vi her bemærke, at årsagen udgør en udviklingsfaktor, som bunder tilbage i individets skæbne eller erfaringszoner i forudgående jordliv. Dets mere eller mindre fremtrædende oplevelse af lidelse og dets forhold til den feminine og maskuline pol i dets bevidsthed osv.
Men disse realiteter har ingen særlig betydning for indledningen. Her vil det derimod kun være magtpåliggende at få individerne gjort begribelige, at et væsens livsopfattelse ikke er en viljesakt, men en akt, der bæres af dets allerdybeste anlæg og natur, og som naturligvis ikke kan dikteres af andre væsener. Man kan ved tvang og forfølgelse undertrykke individets religiøse opfattelse og religiøse anlæg, således at det kun hemmeligt eller i en rum tør lade den eller disse komme til udtryk. Men derved er de nævnte realiteter jo i virkeligheden ikke forandrede. Man kan således undertrykke de dele af et væsens natur og manifestation, der er dets vilje underkastet, men ikke de bag viljen dikterende naturer eller anlæg. Disse kan ikke forvandles ved diktatur, men derimod kun ved udvikling, hvilket vil sige ved individets egen gradvise selvoplevede erfaringer. Dog kan individet, når det når frem til et vist udviklingsstadium og i felter, hvor det ikke er suggereret, blive modtageligt for teoretisk påvirkning eller undervisning, hvilket vil sige gennem udtrykkene for andre væseners erfaringer. Men her kræves der altså, at individets sjælekræfter må være gennemsyret af erfaringer, der er beslægtede med eller nogenlunde når op til de erfaringer, der gennem den pågældende undervisning bliver givet udtryk for. Til i modsat fald vil disse sidstnævnte blive usandsynlige for samme individ. Der vil blive en art tomt rum, et manglende led mellem nævnte individs egne og de fremmede erfaringer. Når et over suggestion hævet normalt individ ikke kan fatte eller forstå en eller anden naturlig teori eller undervisning, skyldes det altså netop et sådan manglende led imellem dets egne erfaringer og de erfaringer, der gennem samme undervisning repræsenteres. Et sådant manglende led kan naturligvis kun udfyldes på basis af det pågældende individs absolut egen oplevelse af netop den art af erfaringer, som nævnte hul repræsenterer manglen af. Når et normalt individ teoretisk ikke kan tage ved lære i et eller andet bestemt felt, det være sig religiøst eller materielt, kan det således ikke nytte noget, at man forsøger at befordre nævnte undervisning ved hjælp af vrede, pryl eller andre former for ubehageligheder. Derved får det pågældende individ ikke udfyldt det manglende led, i det de oplevelser eller erfaringer, det får ved at være genstand for et andet væsens indignation, jo er af en helt anden kategori end de manglende erfaringer, og vil således være ganske uden nogen som helst forbedrende indflydelse på individets modtagelighed for undervisningen. Man kan ikke med vrede og tortur skabe begavelse eller talenter i individerne. Ganske vist findes der mange væsener i tilværelsen inden for jordmenneskeheden, der endnu ikke selv har oplevet en tilstrækkelig grad af pryl og lidelser, og derfor på dette felt repræsenterer et manglende led i deres erfaringskæde. Men det er jo væsener, der selv i enhver retning hovedsageligt betjener sig af slige realiteter, hvorved de i samme grad netop afslører sig som henhørende under en zone, der absolut står langt under den, i hvilken en højere form for oplevelse af sandheden eller det guddommelige lys kan tilegnes.
Et hvert væsen, der ønsker at opnå en forklaret tilværelse, må altså være indforstået med de her skildrede analyser, således at det aldrig i noget som helst tilfælde betjener sig af nogle af vrede eller indignation udløste brutale midler eller udtryk, og forstå, at en hvilken som helst form for hellig vrede eller retfærdig harme er illusorisk og absolut umulig i en højere form for tilværelse. Et hvert væsen, der er intolerant, er altså offer for en illusion og endnu henhørende under en primitiv udviklingszone. Så længe man er egnet til at manifestere pryl og lidelser, ja, der er det givet, at man naturligvis bliver forsynets redskab i sådanne felter og i de zoner, hvor bevidsthedslivet endnu er så robust eller så lidet sensibelt, at kun sådanne drastiske midler kan indvirke på væsenerne. Men lige så naturligt vil det jo også være, at man, når man udvikler sig til ikke at kunne manifestere intolerance og lidelse, men derimod kun kærlighed og visdom, bliver forsynets redskab i dette felt og dermed forflyttet til zoner, hvor individernes sensibilitet er så fremskreden, at deres videre udvikling i tilstrækkelig grad kan befordres af denne forfinede og ophøjede åndelige energi eller kraft. En hver fremskreden vandrer mod lyset, der ønsker at forberede sig til at blive modtagelig for den store fødsel, må således være fuldt indforstået med, at den fundamentale udviklingsfaktor for et hvert væsen er dets egen direkte oplevelse af glæde og sorg, af behag og ubehag, og at enhver indirekte eller teoretisk påvirkning absolut kun kan være en bifaktor, som oven i købet må være af en stærkt beslægtet natur med det pågældende individs direkte oplevelse af livet, hvis det overhovedet skal kunne fatte den. Når man derfor ønsker at påvirke andre væsener med den opfattelse af livet eller med den viden, man selv sidder inde med, må man først og fremmest strengt overvåge, at denne påvirkning kun kommer til udtryk over for væsener, der viser interesse og derved modtagelighed og glæde for denne. Ti over for alle andre væsener vil den skabe disharmoni, i det disse jo ikke har nogen som helst evne til at ville eller kunne forstå eller fatte den. Der opstår således derved meget let intolerance eller vrede hos disse væsener, hvilket igen vil være et uomstødeligt bevis for, at man har kastet perler for svin. Og hvis dette så igen yderligere giver anledning til, at man selv udtrykker vrede eller indignation mod nævnte væsener, ja, der er man jo med til at skabe en atmosfære af en så grumset og uren natur omkring det lys, man ville bringe, at dette bliver genstand for en formørkelse, der mere eller mindre nærmer sig den totale standard, alt efter den pågældende indignations mere eller mindre fremtrædende styrke. Og man opnår således i dette tilfælde lige akkurat det modsatte af det, man tilsigtede. Med hensyn til at påvirke andre væsener med sin viden, må man udvise stor hensynsfuldhed, omtanke og forsigtighed. Ligesom der må være absolut frivillig modtagelighed til stede hos de væsener, man ønsker at påvirke. Ganske uden hensyn til, hvor edel og i overensstemmelse med sandheden, ens opfattelse eller viden, så end må det være. 162. Af en mere fundamental natur end den teoretiske påvirkning, bliver den påvirkning, man tilfører andre individer med sit praktiske væsen.
Hvis dette udtrykker tolerance, humanitet og mildhed mod alle levende væsener, der er man en virkelig kraft i befordringen af jordmenneskehedens førelse fremad mod verdensfreden, mod det guddommelige lys, mod det rigtige menneskerige. Til ligesom sygdomme kan smitte og derved udbrede sig mellem individerne, således smitter ens praktiske væsen eller væremåde også og udbreder sig til alle for samme væremåde modtagelige individer i ens omgivelser. Ens praktiske væremåde bliver derfor hovedfaktoren i den påvirkning, man tilfører sin næste. Ganske uafhængig af, hvor meget viden eller visdom man så end måtte sidde inde med. Denne kan, som før nævnt, aldrig i noget tilfælde blive andet end en bifaktor, så længe man i sin praktiske væremåde endnu ikke i nævneværdig grad kan manifestere tolerance eller elske sin næste. 163. Hvis et væsen har en anden religiøs opfattelse, en anden form for idealisme, end den man selv sidder inde med, skyldes det altså den omstændighed, at dets viljeførende kræfter eller intelligens og følelse befinder sig på et andet udviklingsstadium, end det man selv befinder sig på. Dette stadium kan være enten forud eller bagefter ens eget i udviklingen, og det pågældende individ vil da henholdsvis i tilsvarende grad dyrke en opfattelse, religion eller et livssyn, der ligeledes er foran eller bagefter dette, trods al protest udefra. Man kan, som før nævnt, nok øve protest mod andre væseners religiøse opfattelse, og man kan forbyde, at den kommer til fysisk udbrud eller manifestation. Men man kan ikke fjerne den fra individets indre bevidsthed. Det bliver ved med trods alt at have sin åndelige opfattelse, indtil livet selv, gennem erfaringer eller oplevelser, udvikler det bort fra denne til en højere opfattelse. Det kan således kun udvikles, ikke diskuteres, fra en lavere til en højere bevidsthedsform. At diktere et individ en livsform eller religiøs opfattelse, det ikke er modnet for, vil være lige så umuligt som at diktere en tiger til at kunne leve af planter. Enhver form for intolerance er derfor identisk med manifestationen af den allerhøjeste form for naivitet eller ufuldkommenhed. Den er udtryk for en bevidsthed, der i stor udstrækning endnu er besjælet af den mørke udstrålings moral og kræfter, og vil alle vegne, hvor denne lavere natur kommer til udtryk, sprede sorg og lidelse, død og rædsel i stedet for lys og kærlighed. Intolerance kan aldrig i noget tilfælde være udtryk for virkelig kærlighed. Naturligvis må man her skelne mellem intolerance og de realiteter, der er fremsat til beskyttelse af den offentlige sikkerhed. Det eksisterende lov- og retsvæsen kan selvfølgelig lige så lidt tillade jordmenneskene at gøre brud på hver andres liv og lemmer, begå mord og drab i religiøs henseende som i andre af livets daglige forhold. Men dette forbud må absolut ikke under nogen som helst form være udtryk for had eller intolerance, men derimod udelukkende kun være af opbyggende og beskyttende grunde for den samlede jordmenneskeheds bestående velfærd. Med hensyn til individernes religiøse opfattelse, om denne er såkaldt hedensk eller kristen, om den er buddhistisk eller muhammedansk, om den er katolsk eller mormonsk, om individet er vantroende eller troende, om det er fritænker eller dets tænkeevne er bunden af dogmer,
og så videre, giver absolut ikke nogen som helst ret til at gøre de pågældende væsener til genstand for intolerance. Ligesom de samme væsener naturligvis heller ikke ved deres særlige tro eller tilknytning til de nævnte realiteter, derigennem får nogen som helst retmæssig begrundelse til at føle intolerance mod udenforstående væsener. 165. Et hvert væsen, der agter at nærme sig de højere og ædlere bevidsthedszoner, må absolut frigøre sig fra sine tendenser til at føle intolerance eller uvilje mod andre væsener. Det må lære at forstå, at når et individ ikke er modtagelig for en højere teoretisk vejledning eller undervisning, men viser uvilje mod denne, så er det udtryk for, at samme undervisning ligger for højt for nævnte individ, og at man så ikke yderligere skal stimulere denne uvilje ved at være påtrængende med sin viden. Men derimod være fortrolig med, at et sådan væsen mangler et led i sin erfaringskæde, som netop kun kan udføres af livet selv, hvilket vil sige ved dets egne praktiske oplevelser. Men dette forhindrer jo ikke, at man uafhængigt heraf kan vise meget praktisk imødekommenhed og velvilje over for et sådan væsen, om end man naturligvis må undgå enhver form for teori. 166. Med hensyn til årsagen til individets udløsning af vrede eller intolerance, bunder denne jo ligesom årsagen til dets religiøse opfattelse tilbage i det indbyrdes forhold mellem dets dybere liggende åndskræfter, og er således heller ikke en realitet, der kan fjernes ved en enkelt viljesagt af individet selv eller ved et diktatur eller forbud udefra. Men dette betyder naturligvis ikke, at intolerancen ikke kan bekæmpes. Tværtimod, den kan bekæmpes. Men man må blot forstå, at denne bekæmpelse repræsenterer en hel omskabelse af en tusindårig vanebevidsthed eller vanenatur i det pågældende individ. Når man erindrer, hvor svært det kan være at få bugt med en tilegnet almindelig uheldig vane eller last, hvis tilknytning til individet aldrig i noget tilfælde kan have udstrakt sig længere end til en ren mikroskopisk tidsperiode i forhold til intolerance naturen, vil man lettere kunne forstå, at intolerancen ikke øjeblikkeligt kan fjernes. Men for at få bugt med denne, kræves det naturligvis, at individet først og fremmest må være så langt fremskredet i udvikling, at det begynder at få en uimodståelig lyst til netop at bekæmpe intolerancen. At bekæmpe intolerancen er jo det samme som at udvikle tolerance, hvilket igen er det samme som at udvikle en ny evne. Men for at udvikle denne evne til fuldkommenhed eller virtuositet, kræves der, ligesom til udvikling af virtuositet af en hvilken som helst anden evne, f.eks. musik, sprog etc., en stadig fortsat træning eller øvelse. Intolerancen lader sig således udelukkende kun bekæmpe ved en eneste fortsat villen, som udløser sig i daglige små overvindelser. På basis af disse vil man så til sidst opnå skridt for skridt at have forandret sine indre åndskræfter så meget, at man ikke mere har intolerancens tendenser i sig og er dermed blevet en virtuos i udfoldelse af tolerance. At kunne føle tolerance hører således til de realiteter, der absolut kun kan tilegnes ved træning eller øvelse, ikke ved diktatur. Hvis man derfor udtrykker vrede og had mod et væsen, fordi det er intolerant, vil dette jo kun være udtryk for, at man selv befinder sig på samme stadium som dette, og endnu ikke har forstået, at den vrede eller indignation, man i nævnte tilfælde udløser,
er lige så uberettiget og lige så fremragende et udtryk for ufuldkommenhed, som den, man netop er genstand for hos det andet væsen. At jordmenneskene endnu ikke er kommet længere i udviklingen, end at de i stor udstrækning føler intolerance og uvilje mod hvad andre indbyrdes, det være sig materielt eller religiøst, viser den daglige tilværelse med overordentlig stor tydelighed. Og det er netop derfor en så meget desto større nødvendighed, at de væsener, der ønsker at være med til at føre verden fremad mod lysere tilstande, de væsener, der skal repræsentere den nye verdensimpuls, netop i en meget fremragende målestok, kan praktisere tolerance og forståelse. Og vi skal derfor ved hjælp af symbol nummer 4 forsøge at give et kosmisk overblik over hadets eller intolerancens virkninger inden for jordmenneskeheden, for derved at stimulere den ærlige sandhedssøgers stræben efter at komme i harmoni med ovennævnte impuls. 168. Som vi allerede før har antydet, udgør intolerance det samme som had, vrede eller indignation. Men da alle former for sådanne realiteter udgår fra eller repræsenterer en kosmisk grundenergi, vi senere skal lære at kende under begrebet tyngdeenergien, og hvis natur må udtrykkes som eksplosiv, hvilket vil sige, at der i alle manifestationer, hvor denne energi er i overvægt, opstår ødelæggelse, adsplittelse, krig, mord, drab, lemlæstelse samt alle former for sygdomme. Vil intolerancen således være at stadfeste som hovedsageligt bestående af denne energi. Som modvægt mod nævnte energi fremtræder en anden kosmisk grundenergi, som vi ligeledes senere vil få lært at kende under begrebet følelsesenergien. Denne energi må i sin natur udtrykkes som klæbrig og sammenføjende. Overalt, hvor denne energi i forbindelse med intelligensenergien, som også er udgørende en kosmisk grundenergi og er bindende natur for tyngdeenergien, overalt, hvor den får overtaget over denne sidstnævnte energi, opstår alle de former for manifestationer, der kommer ind under begreberne kærlighed, harmoni, skønhed, fred og sand lykke. Der, hvor tyngdeenergien for overtaget over intelligens og følelse i det individs bevidsthed, opstår altså alle mørke manifestationer. Hvis nævnte individ har for meget følelse i forhold til dets intelligens, bliver de mørke manifestationer af religiøs natur. Ligesom de på samme måde bliver af materiel natur, hvis individet har for meget intelligens i forhold til dets følelse. Er disse to energiformer derimod jævnbyrdige i individets bevidsthed, udløser de sig i kærlighedsenergi. Denne vil så igen mere eller mindre være i stand til at neutralisere eller binde tyngdeenergiens virkninger. Alt eftersom samme individs intelligens og følelse befinder sig på et mere eller mindre fremskredent udviklingsstadium. Inden for dyrerigets sidste zoner i udvikling, hvilket vil sige der, hvor jordmenneskeheden befinder sig, er det således navnlig de her nævnte tre grundenergiformer, der reagerer over for hverandre. Denne reaktion finder sted gennem de i samme zone fremtrædende levende væsener. Disse væseners manifestation bliver derfor en broget blanding af ondt og godt, had og kærlighed, krig og fred, ødelæggelse og opbygning osv. Men efterhånden som intelligens og følelse mere og mere får indpas i individernes bevidsthed, kommer i ligevægt og udløser sig i kærlighed eller overvindelse af tyngdeenergien,
opstår den store fødsel for de samme individer, og en forklaret tilværelse vil dermed begynde at holde sit indtog i jordens zoner. Med hensyn til de kosmiske grundenergier bliver der jo adgang til et indgående studium i de efterfølgende afsnit, og vi kan derfor ikke her uddybe disse realiteter nærmere end til deres berøring med intolerancen. Jordmenneskene befinder sig altså i en udviklingszone, hvor følelses- og intelligensenergi kæmper med tyngdeenergien om overherredømmet. Da tyngdeenergien er hovedfaktoren i dyreriget eller den materielle verden, og de andre to nævnte energiformer udgør de bærende faktorer i det rige, der kommer efter dyreriget, nemlig det rigtige menneskerige, ser vi, hvorledes det netop er de dyriske tendensers bekæmpelse og de menneskelige tendensers udvikling, der her finder sted. Og efterhånden som væsnerne nærmer sig det rigtige menneskerige stadium, indgår følelse og intelligens i en større og større harmoni, bliver mere og mere til kærlighedsenergi. Denne binder så igen tyngdeenergien og det rigtige menneskerige eller kærlighedszonen opstår. Efterhånden som jordmenneskeheden i udvikling nærmer sig denne zone mere og mere, møder den også mere og mere dens atmosfære eller duft, der netop i store med visse mellemrum fremtrædende bølger eller impulser ruller ind over nævnte menneskehed. Disse impulser har vi allerede lært at kende under begrebet kosmiske verdensimpulser, samt erfaret, at jorden netop for tiden er i færd med at møde en sådan stor ny impuls, ligesom den endnu indtil en vis grad bliver behersket af en tidligere impuls, vi har udtrykt under begrebet den gamle verdensimpuls. 170. På symbol nummer 4 bliver vi vidne til et lysende legeme, der kaster sine stråler ud i verdensrummet. Dette legeme symboliserer det samme som symbol nummer 2, nemlig det guddommelige skabeprincip. Og strålerne, de kosmiske verdensimpulser. Men på symbol nummer 4 har vi for at kunne udtrykke disse impulsers forhold til intolerancen været nødsaget til at opsætte disse på en lidt anden måde end på symbol nummer 2. Mens impulserne på symbol nummer 2 udgår i ringe, udgår de på nummer 4 i lige strålebunter. Hvert strålebund udtrykker således en verdensimpuls. Til højre på symbolet ser vi jordkloden udtrykt. Det strålebund, der fremtræder neden for jordkloden på billedet, er udtryk for den gamle verdensimpuls. Mens det strålebund, der passerer forbi jordkloden for oven, er udtryk for den ny verdensimpuls.
Disse to impulser er begge henhørende under den lyse udstråling fra det guddommelige skabeprincip og repræsenterer således kærlighedsenergi. Ved en nærmere iagttagelse af nævnte impulsers retninger på symbolet bliver vi vidne til, at disse ville gå ind over jordkloden og udfylde denne helt, hvis ikke de på denne deres bane eller vej mødte en forhindring. Ja, mødte en forhindring. Denne forhindring er jordmenneskehedens intolerance. Vi har jo allerede lært, at nævnte menneskehed vil være at inddele i to grupper, alt efter den delvise henhøren under den gamle og ny verdensimpuls. Disse to grupper har vi udtrykt som gruppe A og gruppe B. Ligesom på symbol nummer 3 er disse to grupper også på symbol nummer 4 vist som to stjerner. Den øverste stjerne er således udtryk for gruppe A, eller de væsener, der er modtagelige for den nye verdensimpuls, mens den nederste er udtryk for gruppe B, eller de væsener, der endnu er henhørende under den gamle verdensimpuls. Fra en del af de væsener, der befinder sig under den gamle verdensimpuls, vil der, som vi gennem kategorierne er gjort bekendt med, udgå en vis strøm af intolerance, der særligt er rettet mod de væsener, der er vokset frem til at være henhørende under den ny verdensimpuls. Ligesom der også fra nogle af disse sidstnævnte væsener vil udgå en strøm af intolerance, der i stor udstrækning er rettet mod væsenerne under den gamle verdensimpuls. Dette er symboliseret ved de to fra stjernerne udgående orangefarvede udstrålinger. Hvis disse to intoleranceudstrålinger fik lov til at få frit løb, ville de således som vist på billedet være i stand til at lukke verdensimpulserne eller al højere åndelig energi eller kærlighedskraft ude fra jorden. Denne ville blive behersket af realiteter, der hurtigt ville have dens fuldstændige undergang til følge. Disse realiteter er på symbolet udtrykt som ild. Men takket være den guddommelige verdensplan, er kærlighedsimpulserne nu så stærke og jorden så langt fremskreden i sin udvikling, at en så drastisk udløsning absolut ikke kan finde sted. Men man må derfor ikke tro, at verden er helt uden for fare eller uden for denne brand. Tværtimod. Jorden befinder sig endog i stor udstrækning i fortagerne lure. Og denne ødelæggende brand er et hvert individ med til at bære ved til eller holde ved lige med sin intolerance, med sin vrede og indignation, med sine lavere dyriske tendenser eller alle sådanne manifestationer, der går imod internationalisme eller fællesinteressen, går imod uselviskheden og opoffrelsen. Denne brand, som jordkloden således befinder sig i, består nemlig af alt,
hvad der kommer ind under begrebet lidelse, såsom krig, lemlæstelse, ulykker, fattigdom, sult, arbejdsløshed, sygdomme og dødbringende naturkatastrofer. Da alle disse realiteter er luger i den førnævnte ild, vil det være åbenlyst for mange, at det er intet mindre end en kæmpe brand, jorden således befinder sig i. Og hvert enkelt individ er altså med til mere eller mindre at holde denne brand ved lige, alt eftersom det manifesterer selviskhed og intolerance, ligesom det også mere eller mindre er med til at bære vand til slukning af samme ild, alt eftersom det manifesterer uselviskhed og tolerance. I forrige kapitel har vi påpeget de realiteter, der var særlig brandfarlige eller vedligeholdende af ilden, og de realiteter, der særlig var egnet som vand på samme ild. De brandfarlige realiteter har altså sin rod i en alt for stærk blomstringsbetingelse for selviskheden inden for samfundsordningen, mens det ildsslukkende vand derimod koncentrerer sig i alle de realiteter, der kommer ind under opfyldelsen af det store bud, elsker hver andre, som igen er udtrykt under de ligeledes i forrige kapitel fremsatte 12 punkter. Et hvert individ kan således i dag ved sin væremåde være med til at holde nævnte ild ved lige, og er der med til at opbrænde alt, hvad der hedder kultur og samfundsordning, alt, hvad der hedder kunst og fremskridt, alt, hvad der hedder fred og lykke. Men det kan også ved sin væremåde i dag være med til at slukke ilden, og det er der med til at bære jordmenneskeheden fremad mod fuldkommenhed, mod ånd, kultur og kærlighed, mod den store fødsel eller opstandelsen til det virkelige liv. Og den eneste absolute hovedfaktor i dette individets ildslukningsarbejde vil altså udelukkende kun kunne udgøres af dets manifestation af en af kærlighed og tolerance gennemsyret praktisk væremåde over for dets omgivelser. Selvom også det sidder inde med et overordentligt stort fond af selvoplevet eller af andre væsener tillært viden. Dets manifestation af teoretisk påvirkning af andre væsener er således kun en bifaktor i forhold til dets praktiske fremtræden. Man må således forstå, at kun der, hvor man kan glæde og inspirere medvæsenerne med sin viden og væremåde, er ens rette arbejdsfelt. Og absolut kun der alene kan man så visdommens og kærlighedens sæd. Kun der er den gode jordbund, der giver mange fold. Alle afvigelser herfra vil mere eller mindre være dårlig sæd, vil mere eller mindre være dårlig jord, som derfor kun kan give tilsvarende mere eller mindre forkrøblede resultater, der absolut ikke kan være repræsentanterne for en sådan højere bevidsthedsform værdig, som den jorden nu er indviet til at skulle gå i møde. Den eneste vej til den store fødsel er således at give sit liv hen for skabelsen af en væremåde, hvis fodspor udelukkende kun kan være fred, lys og kærlighed for alle medvæsener. Det er vejen til sandheden og livet. Det er indgangen til en forklaret tilværelse, til samlivet med den evige guddom.